vej mod Roskilde, og jeg skal ned og represente Kapelvej 44. Ja, her. Hvad betyder Kapelvej 44 for dig? Kapel 44 betyder for mig, at jeg kan komme og spise noget god mad og møde nogle fremragende mennesker. Hele nabolaget næsten. Flowers bloom in morning dew, and the beauty seems to say it's a pleasure. Ja, men jeg mødte ham i nat. True and gay, easy living, and we're giving what we know we're dreaming of. We are one, having fun, walking in the glow of love. Kapelvej. Men den bippede også før, den bil, vi kørte i. Det kan du godt gøre. Nej, men vi hørte bare hernede. Vi har vores studie dernede. Det er mit andet hjem. Tag den lige forfra. Kapelvej 44. Det, der adskiller os fra alle de andre kulturhus, det er, at den vækst, vi bidrager med, den er ikke bare æstetisk, den er også økonomisk. What does it Kina Hotel. Jamen, du ved godt, du skal spille lige om lidt, ikke? Det er et af Nørrebros hjerter. Det er et fucking fedt hus. Mega fedt hus at holde fester i, at være til fester i, være til folkekøkken i. Fed gård. Rough and ready. We're surrounded and abounded, summer, spring, winter and fall. All the people meeting people. Det der Kapelvej, mand. Er det det, mine skattepenge går til? Man får meget kultur for pengene. Altså, jeg sidder og kigger på budgetterne, og det koster virkelig ikke særlig mange penge årligt. Det koster måske det samme som at 2 djøffer ansat. Alle de mennesker, som render rundt her, er mennesker fra Kapelvej 44, som er et medborgerhus på Nørrebro, hvor der er plads til alle. Også dig, hvis du har lyst. Yay! Nice! Altid nice for os, altid nice for alle mennesker i København.